Hej venner, og velkommen tilbage til min kanal. I dag, det bliver en lidt anderledes video. Du er pinlig. Det kan godt være, det er 13 timer senere, end vi burde have været fremme, men vi er fremme. Det er ikke en blog. Det er bare lige lidt det værre, ikke? Jeg føler, det her er en video, hvor alt bare går galt. Ej, du er vildt lækker. Jeg vil ikke have, at du så afsted. Ikke lige her. Du kan tage med. Du kan godt være i min kuffert. Ja, okay. Det gør vi. Kom. Ej, nej. Juletræer. Ej, ved du hvad? Så spændende var sgu heller ikke. Hvad lavede du lige? Ikke noget. Jeg går med op. Vi ses. Nej, fuck da. Så vloggen, det der lige sker nu, det er, at vi har fundet ud af, at lufthavnen er lukket. Gatwick er lukket, og det er jo lidt uheldigt, når det er der, vi skal til, ikke? Vi skulle have fløjet kl. 10 over 7, nu klokken 8 over 7, og vi flyver ikke. Yay! Love life! Hej venner, og velkommen tilbage til min kanal. I dag, det bliver en lidt anderledes video. Lægger hun lige der. Lige nu er jeg sammen med Maria, og det er fordi, vi skal rejse til London. Det er noget, vi har glædet os til i super lang tid, og nu er dagen endelig kommet. Men status er, at som jeg også lige hurtigt nævnte før, så er klokken 8, og vi sidder stadig i lufthavnen, og vi burde have flået kl. 7. Men lige da vi skulle tage aborte, så fik vi en besked om, at Gatwick er lukket, og derfor kan vi altså ikke flyve til London alligevel. Vi er altså ikke endnu. Vi ved ingenting, og vi venter sådan set bare på, at de vil give os en meddelelse om, hvad vi skal gøre. Nå, men det er i hvert fald status. Jeg håber virkelig, vi kommer afsted, for ellers bliver det her fandme en kedelig vlog. Men vi må se, hvad vi ender. Men nu vil vi i hvert fald gå ned og købe noget mad. Jeg kan lige den fokusere på glasset i stedet for at fokusere på os. Det er bare lidt det værre, ikke? Fordi at status er, at klokken den er 10. Og vi har nu været i lufthavnen siden klokken 5. Vi har været her i 5 timer nu. Og vores fly, det er aflyst, fordi at der flyver nogle droner rundt i Gatwick lufthavn. Og nej, det har der gjort. Det har der gjort, ja. Og de er lidt bange for, det terror. Lige præcis. Politiet, de har sådan en teori om, at det måske kunne være terror. Og derfor må vi simpelthen ikke flyve til Gatwick. Og det er jo lidt noget pis, ikke? Så lige nu sidder vi faktisk og researcher. Hvad hedder det? Researcher? Ja, researcher lidt på her. På nettet, fordi at vi prøver at se, om der er mulighed for, at vi kan komme ind til en anden lufthavn i London, om vi overhovedet kan komme afsted i dag, fordi at lige nu står der på hjemmesiden, at man ikke kan rejse til Gatwick i flere dage. Og det er jo lidt uheldigt, ikke? Nu prøver vi at se, om vi kan komme til Heathrow i stedet for. Ja. Så vi sidder faktisk bare og prøver at bestille nogle billetter, og så håber vi, at vi kommer afsted i dag. Okay, men det er godt at vide, sådan der, at der er plads. Jeg tror bare, at det var lukket, men han sagde, at der var plads. Vi ender i London. Vi håber på, at skal vi ikke aftale, at vi ender i London i dag? Vi ender i London i dag. Godt. Okay. Lige nu er klokken 10:45, og vi har siddet på en åndssvag stol siden klokken 7:30 i morges. Vi har nu, okay, vent lige, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vi har været herude i 6 timer. Alle fly til Gatwick blev aflyst. Så nu har vi simpelthen været inde og tjekke alle de hjemmesider, vi kunne. Lige bare hvad, så blev det aflyst, eller så blev det rykket, eller så var der problemer. Men vi har bestilt 2 billetter. Vi måtte købe helt nye billetter. Et andet flyselskab, som kører, eller som køber til Heathrow i stedet for, som er en anden lufthavn i London. Fordi at det er ligesom vores eneste mulighed, så nu har vi brugt flere penge, men nu kommer vi til London. Vi skal vente i 4 timer nu, fordi vi skal først flyve klokken 4.
Og vi kunne godt vælge at tage hjem, men nej. Nej, vi tager sgu oplevelsen med, og så sætter vi os ud. Nu vil vi gå ind i tax-free og shoppe lidt, og så vil vi gå ud og sætte os et eller andet sted og se en film og få noget mad, et eller andet. Vi skal i det mindste til London nu. Det er det vigtigste. Yes. Vi klarer den, og vi overlever, men hold nu kæft, det er eventyr. Okay, vi skal have noget mad nu. Nu er klokken 12:15, og vi sidder og spiser noget mad, eller Maria gør. Jeg er ikke sulten. Og det kan jeg arbejde med. Altså, vi sidder lige og spiser noget mad, og så vil vi egentlig bare gå rundt, og vi har stadig 3 timer, vi skal slå ihjel, så jeg tror, vi vil gå rundt og prøve at kigge i nogle butikker, og måske shoppe lidt. Og så vil vi ellers bare overleve. Ja, det ser jo ikke mærkeligt ud. Nu er der gået 9,5 timer. Prøv, det er fordi, at jeg er ligeglad med vinklen lige nu. Er nu gået 9,5 timer, siden vi kom ud i lufthavnen. Og vi skal til at go to the gate, står der. Fordi at vores fly endelig er klar til at tage til London. Og jeg kan ikke vente nu, altså jeg mener det. Jeg føler, at det her, det er en video, hvor alt bare går galt. Og det gider jeg ikke mere. Ej, vi har ventet rigtig lang tid. 10 timer. Og vi har været op siden klokken 4. Ja, stop klokken 4. Du skulle holde os vågen. Love life. Så vi, jeg har fået en gang til at Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. Det er den, der kommer sådan en guldig-agtig lys på. Vi er lige ankommet til hotellet og har lige tjekket ind. Vi har udsigt. Nu kan I lige se mig. Hej. Vi har udsigt til London Eye. Okay, I kan overhovedet ikke se det lige nu. Tryk på kontakten. Ej, hvor hyggeligt. Vi er fremme, mand. Wow, det kan godt være, det er 13 timer senere, end vi burde have været fremme. Men vi er fremme. Og det er altså selv et mirakel. Vi har udsigt. Til fucking London. Jeg er udsigt til min røv. Hej Maria. Vi har Instagram i badeværelse. I skal forberede på en masse gode billeder herudfra. Vi er ved nu gået ned til byen, og klokken er jo meget mere, end vi lige havde regnet med, at den skulle være. Så vi gider ikke gå ud og spise den fancy, så jeg tror, vi går ned på Burger King, fordi den ligger lige ned under. Og så vil vi egentlig bare gå i Primark og gå ned ad Oxford Street. Vi bor på Oxford Street, så det er virkelig oplagt at gå derned og shoppe lidt. Yes. Og selvom vi stadig kan nå at få noget ud af den første aften, for det bliver sygt ærgerligt ikke at få noget ud af den første aften, ikke? Damn! Det ser du godt ud. Det kan jeg godt lide. Ja? Tager du det der? Måske. Er du klar til at vise mig? Jeg har en på nu, og jeg skal have den, fordi den er vildt fin. Du er pinligt. Jeg googler altså også i det, hvad man må drikke hver nu. Ja, der er vildt dårligt lys, men det er altså, hvad jeg har arbejdet med. Hej, Maria er lige kommet tilbage til hotellet. Klokken den er 10, præcis faktisk. Vi havde en masse planer for i dag, men de blev ligesom aflyst i og med, at vi blev forsinket, og vi var rigtig trætte. Jeg har også lige fået købt noget mad. Sådan noget nudelret med noget kylling, som jeg vil sætte mig og spise nu. Men Maria vil egentlig bare lige vise mig, hun har købt en bluse, som hun er lidt spændt på at vise mig. Lad mig se. Okay, så fokuserer den ikke engang på dig. Ser du godt ud. Ej, den er vildt flot. Vi vil sætte noget film på, og så når vi er med det, vil jeg nok redigere vloggen for i dag, så de kan komme ud så hurtigt som muligt. Men det er egentlig bare status. Så godt, vloggen!
Det er ikke en blok. Du gør det hver gang, mand. Jesus, hun ved ingenting. Vi har været nede og købt snacks, så vi kan overleve. Du har købt snacks? Jamen, jeg sagde, at du skulle købe dem, for du kommer til at betyde, at jeg sidder og spiser snacks. Ja, det er godt. Okay, planen var egentlig, at jeg ville lave to vlogs på den her tur, hvor jeg ville lave sådan to, fordi vi skal være nede 4 dage, og så ville jeg lave sådan 2 dage hver vlog. Men i og med, at i dag har været sådan lidt en skør dag, så tror jeg, at det her, vi siger tak for i dag, og så bliver det her den første London-video, I får. Ja. Og så må I se med i morgen, når vi så rigtig kommer ud og kan explore London lidt, ikke? Det har været det en super ikke. God start. En super god start. Faktisk den her, jeg kan ikke engang kalde det her en London-vlog, fordi vi er i London i snart 3 sekunder i den her video. Men jeg håber, at selvom det har været en lidt skød dag for os, så har vi taget sådan en oplevelse, at det har været ret sjovt. Altså, det har faktisk været ret typisk, fordi vi snakker også om det. At mig og Maria sad og snakkede. Vi har joket så meget med det, vi sad og snakkede om forleden dag. Fordi vi kommer hjem, nu skal du fokusere, vi kommer hjem fra London sådan der natten til juleaften. Sådan der midt om natten. Og så har vi sad sådan og joket med, at tænk nu hvis vores fly blev aflyst, eller der kommer storm, og vi ikke kan komme afsted, et eller andet, så vi bliver strandet i lufthavnen på juleaften. Og det har vi joket vildt meget med, og så bliver det totalt aflyst og går vildt meget galt i dag, og derfor så, ja, det synes jeg var lidt sjovt. Men jeg håber, at det har været nogenlunde underholdende at se på, selvom der ikke rigtig skete noget i den her video. Men så håber jeg, at I vil se med. I næste vlog, nu gider du fokusere. Det bliver bedre i morgen. Ja, vi håber på en bedre dag i morgen, og i morgen skal vi i London Eye, og vi skal alle mulige spændende ting. Så vi vil selvfølgelig også vlogge det, og så håber vi, at det bliver en meget bedre vlog i morgen. Og lige om lidt og sådan noget. No. Så vi laver sådan en cliffhanger også, siger vi med i morgen. Med i morgen. Så tak fordi I så med, og jeg håber, at I har været nogenlunde underholdt i forhold til vores hårde 13 timer i lufthavn, mand. For helvede. Nå, god ferie, venner, og så ses vi i min næste video. Ses!